Og bananer, hvad sagde du? Nej, jeg ved ikke, hvad. Nej, nu optager den. Her er vi så. Det er fordi, jeg prøver på at gemme mig. Det går ellers meget godt, synes jeg. Holy smag. Den skulle ikke lige starte en dig-video, bare sådan lidt over til. Okay. Okay. Ja. Okay, Hej. Okay. Jeg føler mig som sådan en lille barn. Hvor er der? Først bare starte op fra. Okay. Sådan. Det er fordi, jeg prøver på at gemme mig. Det går ellers meget godt. Det var lige smasken, mand. Hvor helvede. Ej, nu kommer jeg til at filme væk. Ej! Jeg kan ikke Du må hellere kigge op. Nej. Mor? Jeg gør intet. Mor? Hvor skal det være så? Mor? Nej. Det var så klogt for at få forbi. Okay. Nej. Mor? Go. Maria! Maria! Mor? Mor? Vil du gerne række mig sovs? Sovs? Åh nej. Okay. Okay. Hvornår må jeg gøre? Nu. Mor? Mor? Maria! Lad være med at kigge, og lad være med at høre, skulle jeg til at sige. 3, 2, 1, nu. Mor? Okay. Undskyld. Okay. Okay, vent. Sådan. Filmer du? Ja. Du kan bare se Mille i spejlet. Okay. Jeg skal tisse snart. Nej. Åh, vi klipper det bare ud. Okay. Jeg har lige en servicemeddelelse. Nej. Altså, den der station. Station. Okay. Sådan. Jeg har lige en servicemeddelelse.
Okay. Ja. Mm. Jeg vil gerne sælge denne kinesiske pude. Mærk silken. Ej, det ville faktisk være meget godt, at der kommer sådan en hånd ind. Ej. Det kan vi faktisk. Så smadrer jeg bare Kasper sko. Så nu. Nu. Nogle gange, når jeg leger med min stjerne, så kan det godt blive lidt frækt. Mille. Du farer ned. Nå, Og vi så er tager du der. smøgen af. er bare totalt. Nu. Tager du nu? Ja. Nå. Okay. Nej. Abahu, altså. Undskyld. Hvad skete Hvor der? var det røv? For noget? Hvad fik Louise på røven? Jeg sagde det der så. Det er sådan for noget også. Papir. Nej. Okay. Yep. Jeg vil med at tage en kasse og koge over det til. Okay. Det er så Ja. fucking lort. Ja, Sidder det bare dernede som en hook dernede som sådan en indianer. okay, vi er der. Skal jeg gå op? Når det bliver rigtig uhyggeligt, det der søren og sæk, så har jeg bare min lille ven her, og så går jeg bare. Hvis du så lige... Nej. Det kunne være... Hvis du gjorde det der. Hvis du så lige... Ej. Det var bare helt vildt for Hvis du så lige... Ej.